Leila her. Jeg vil nu guide dig igennem en lille meditation, der bare handler om at trække vejret. Sæt dig godt til rette. Du kan også ligge ned. Det, der passer bedst for dig, og du kan variere det. Det kan være, at du gerne vil sidde ned i dag, og næste gang du prøver, så ligger du måske ned. Det skal helst være behageligt og rart at meditere og trække vejret. Og når du har sat dig eller lagt dig godt til rette, så luk dine øjne. Og træk vejret ind igennem næsen, hvis det er muligt. Og når du ånder ud, så ånder du ud igennem næsen. Blide indåndinger og blide udåndinger. Ind igennem næsen. Og ånd ud igen. Når du er klar, find din egen rytme. Trækker vejret ind igennem næsen. Og hvis du kan, så prøv at holde det lidt, når du har fyldt lungerne rigtig godt. Udvid brystkassen. Hold du vejret lidt. Ånder ud igen. Det er gode, dybe indåndinger. Og det kan du være, at du gør det lige til at starte med. Det giver altid lidt mere fokus ind i dig. Så tag 3 dybe indåndinger. Vejret ind igennem næsen. Fylde lungerne helt ned til bunden af lungerne, så meget du kan. Ligesom fylde brystkassen helt ud med ny, nærende ilt og energi. Og så hold det lidt. Og så ånder du ud igen. Gør det et par gange. Og når du har gjort det, så vender du bare lidt tilbage til at trække vejret ind igennem næsen og ud igennem næsen i dit helt eget tempo. Og det kan godt være, at der kommer en masse tanker, spekulationer fra i går, spekulationer om i morgen. Anerkend dem og vend blidt tilbage til bare at trække vejret. Du behøver ikke at stoppe tankerne. Det er alligevel super svært. Og tankerne er en del af dig. En dag, hvis du, så vil du sikkert opdage, at så er tankerne væk. Og det er helt fint. Men der vil være dage, hvor tankerne kommer, og de er forstyrrende. Anerkend det. At det er sådan, det er lige præcis den dag. Og det eneste, du gør, det er i virkeligheden bare at trække vejret. Uanset om der er tanker eller ingen tanker. Gode, dybe indåndinger. Det giver ro i kroppen og ro i tankerne. Det giver også ro i dine følelser. Og jo længere tid du har fokus på din vejrtrækning, så kan det være, at du opdager, at pludselig begynder kroppen at reagere. Den sidrer måske lidt. Måske gør den ondt forskellige steder. Og det er helt almindeligt. Og helt normalt. Det anerkender du. Det kan være, at du lige har brug for at rykke dig lidt rundt. Ændre stilling måske. Og stadigvæk har du bare opmærksomhed på at trække vejret ind og ånde ud. Så kan det være, at du bliver angrebet, eller en følelse bryder igennem et eller andet sted inde i dig.
Det er også helt almindeligt. Det kan være kederlighed, det kan være glæde, det kan være sorg, det kan være så mange ting, så mange følelser. Det kan også være, der slet ikke er nogen lige nu. Og det eneste, du gør stadigvæk, det er bare at trække vejret ind. Og ånde ud. Trækker vejret ind. Ånder ud. Trækker vejret ind. Trækker vejret ind. Trækker vejret ind. Du bliver ved med at have opmærksomhed på din vejrtrækning. Skulle der komme en tanke, en følelse eller en sansning i kroppen igen, så vender du blidt tilbage til bare at trække vejret. Trækker vejret ind igennem næsen. Og ånder ud igen, når du er klar til det. Så er det ved at være tid til at vende tilbage fra den her meditation, du lige har været i gang med. Bare at trække vejret. Det du kan gøre, det er, at du tager tre dybe indåndinger. Helt nede fra bunden af lungerne. Helt nede fra under fødderne. Trækker vejret dybt ind. Ånder ud. Endnu en dyb indånding. Ånder ud. Og den tredje indånding.
Og på den tredje udånding vender du stille og roligt tilbage. Måske har du brug for lige at strække kroppen lidt, bevæge hænder og fødder. Og når du er klar, så kan du åbne øjnene. Og når du åbner øjnene, så giv dig lige tid til at lande der, hvor du sidder, eller der, hvor du ligger. For lige at blive opmærksom på, at du igen er til stede i kroppen, og at nu har du mediteret og bare trukket vejret. Anerkend det, du har gjort for dig selv i dag. Og den her meditation kan du bruge hver dag, flere gange om dagen, hvis du har lyst til det. Jeg ønsker dig alt muligt held og lykke med brugen af denne lille meditation. Og tak fordi du lyttede med.